Jeg håber ikke, det er den samme, der står derovre. Der, Gustav! Hvem har vi helt oppe i det roligt? Ja. Kom hurtigt! Kom bare. Kom afsted, Markus. Bredt. Der. Og tag fat i den, Og udfordre. Markus, lige op! Kør. Hold det! Rigtig, Markus. Og tag på Markus, kom! Genpres. Kom, Julius. Kom nu, drenge. Næste. Kom på. Tag dig hurtigt. Magnus, du får slip. Rolandsen, kom! Tæt, Magnus. Kom. Flot det der, Magnus. Tæt. Pas på. Hey. Ja, det der, Magnus. Magnus, det er det, vi vil se. Nemlig. Og det er godt, det der. God fejl, Magnus. Kom afsted, Markus, afsted! Spiller. Ja, Rigtig. Kom. med den! Ej, synd Gustav. Stærkt spillet, gutter. Der, ja. Den skal nok komme, Markus. Kom, Julius, kom først på. Afsted, Markus, afsted. Sådan. Hvor er det godt. Kom. Ah, det er godt, drenge. Hurtigt. Brug nu hinanden. Magnus er der. Sådan, og vis dig igen, Julius. Og så kommer du på plads. Julius bliver hjemme. Nej, ryk. Julius, bliv hjemme! Magnus, bare kom med. Rigtig, Gustav. Kom igen. Hold nu presset! Det er Magnus, bevæg. Hop, Magnus. Rigtig. Sådan. Det er fint, Magnus. Godt pres derop. Sådan. Gade. Nu er det anden gang, hvor du skal spille Magnus, i stedet for at tage... Kom igen, Magnus. Ro på. Sådan. Sådan. Og ned bagved, Magnus! Ja! Rigtig, luk. Kom! Ja, kom, stille. Igen. Luk højere. Og ind foran ham. Rigtigt. Så skal han have den. Godt spillet. Godt, Markus. Afsted, Gustav. Gå med. Kom med, Magnus. Tag den med ind igennem. Sådan, der sætter. Ja! Den med flot, drenge. Kom nu! Den skal ikke hoppe der, Julius. Sådan. Afsted. Kom. Kom, Markus, bevæg. Godt, Markus. Kom, Rolandsen. Den tættes på. Skal være aggressiv. Kom, næste. Niklas, opmærksom på midten. Kom. Der. Kig i midten. Magnus, der er noget forkert, når Magnus står alene. Afsted. Og udfordre. Videre. Godt, Julius. Tag en Julius. Og på! Der stjæler vi den. Kom! Spil udenom. Ja! Ja da. Ja, kom bare. Luk målmanden, Rolandsen. Ja, kom igen. Kom nu tæt på! Rigtigt. Næste. Og se der, Auge! Ja! Sådan der! Den med flot. Giv på tæt. Afvend. Sådan! Du skal løbe dybt. Rigtig spillet. Kom ind i boksen, Thomas. Ja, da! Så det kører. Hvad siger du? Kom. Videre. Næste. Rigtigt. Og kør. Flot det der, meget. Det er udmærket, Thomas. Kom igen. Bare en af, Thomas. En af. Det er rigtig godt spillet. Rolig, Julius.
Ja, det er også okay. Gå ud bredden. Tag langt. Vis dig, Julius. Kom igen. Kom nu, Victor. Kom på kroppen. Længer til. Sig ved. Nej, det er godt. Rigtig, Markus. Afsted, Markus. Holme. Og udfordre. Ja, det er okay. Rigtig godt. Stærkt. Kom nu, Victor. Kom nu, fortsæt. Sprej jer. Du skyd. Ja. Victor, hop bagved til vennerspil. Rigtig, Thomas, det ved. Tak igen. Rigtig godt snak af, Gade. Ja! Godt arbejde. Kom med. Super, Hauke. Godt, Gustav. Udfordre. Sæt ham af, Niklas. Kom, sæt ham af. Sådan, og udfordre. Nemlig. Skyd på målet. Ja, var det godt, Niklas. Super, du er. Fint. Ja! Det er rigtig flot, Markus. Du napper den der. Gustav. Hjem med dig. Gustav, nu frem. Ikke. Godt spiller han bakker, Ja, Victor, rolig. Skal frem. Du skal slet ikke frem. Du skal bare logge ind i banen, Victor. Ja. Igen, Magnus, igen. Kør, det når du. Nej, kør selv, gør det selv. Næste. Ja da! God tur. Kør bare. Mål. Ind i mål. Så kig modsat. Videre. Ja. Markus, op igen, kom. Markus. Op igen. Markus. Undskyld. Og han til 4. Du skal ikke Markus, du ikke noget forkert. Markus, vi spiller videre. Det er fint. Ind i feltet. Kom med den. Magnus! Hvor sexy. God tur, Magnus! Thomas, DD! Slå den lidt før! Ja, var derinde.